Svend Å. Petersen tipper, samt Bjarne Stig Jensen brugsuddeler, Henning Christensen H.C. bananer. Der foreligger et større analysearbejde omkring organisation, form, vedtægter for de fremtidige aktiviteter. Som udgangspunkt så udgøres præsidiet af de 3 initiativtagere, som i fuld enighed diktatorisk træffer afgørelse i alle vedrørende foreningen verserende sager og spørgsmål. Præsidiet er organisationens øverste myndighed, og et medlemskab af præsidiet er livsvarigt. Præsidiet har besluttet at profilere som en præsident med indgående kendskab til Borneo samt den ædle sport. Præsidiet indstiller som præsident Lars F. et eller andet fra VIP Albatross som Green Viper Group 2010. Med henblik på efter etablerende generalforsamling maj-juni 2010 skal efterfølgende punkter undersøges besluttes. Navn, logo, det tager bananavleren sig af, og der kommer der emblem, visitkort, brevpapir, t-shirt osv. Vedtægter, det tager brugsudsætter sig af herunder hjemsted, formål, og starter med en baggrund, der fører over et formål, det tager tipperen sig af, eventuelt historisk udvikling. Markedsføring, hjemmeside, det er brugsuddeler. Eksisterende blowpipe-foreninger, national, international, det tager bananavleren sig af. Økonomi kigger vi alle på. Nye medlemmer, optagelsesfee, godkendelse af præsidiet, optagelseskriterier, det skal være et antikt originalt blowpipe indkøbt på Borneo. Så hvis foreningen skal opløses, vilkår, så er der protektorater, Kronprins Frederik er foreslået, så er der prisbøj, NATO, Jægerkorps, TV2, samarbejdspartnere, det kan være Jægerkorps og NATO, sponsorater, fonde, EU, FN specielt, skal vi se om vi kan komme ind under nogle af deres bevarende foreninger på kultur og jagt, UNESCO, WHO med mere. Det tager tipper sig. Tiltaleform, hilsen, ritualer, skåle, ceremoni eller langhuse, attitude om ramplæs. Yes, Lars, det er tipper. Så følgende personer kan ikke søge optagelse, pædagoger og skolelærer. Så er der spørgsmål om påklædning. Så er der foreningens uddannelse og færdigheder for medlemmerne. Så er der studieture. Så er der kursus i giftblanding. Så er der litteratur, blowpipe, jagt, og så er der sprog i dagligdagen, jagtudtryk malaisk. I fuld af ædruelig enighed uddeler tipper bananer.